Der hviler et enormt pres på her. Og der er Flemming Betjent, der er ankommet. Spørgsmålet er, om han bliver reddet på målstregen. Hold. Hvad foregår her, venner? Hørte I, hvad jeg sagde? Hvad foregår her? Alt det her MRSA, det har ikke noget med Herman at gøre. Hvad er nu, du vrøvler om, Flemming? Hvad jeg vrøvler om, det skal jeg vise dig. Jeg vrøvler om hestekød. Ja, det er Ivan, han har slagtet Monas hest og lavet den om til en masse lækkerier. Og nu spørger jeg måske, hvad det er for nogle lækkerier, han har lavet. Han har lavet hakkebøf, inderfilet, dyreskinke, selv den søde medister. Ja, det er rigtigt, venner. Jeg får selv kvalme bare ved at snakke om det. Den søde medister, det er hestekød. Og det har været noget rødden, sagde jeg. Det har været bælrøden. Så nu synes jeg, I skulle pakke sammen lige så stille. Måske give Herman en undskyldning, hvis I kan finde det i jer. Tak hjem. Der er ikke mere at se her. Men mindre I sulten lige skal have en skive søde medister med. Ja, var det noget? Stop. Er han lavet kaffe? Kom, vi skal have en kop kaffe. Ind med jer. Ind med jer. Ingen går fri. Kom. Ind med dig. Er han lavet kaffe? Herman, kommer du? Er han lavet kaffe? Vi skal have en top kaffe oven på sådan en omgang.